God dag derude bag skærmene, og velkommen til denne 7. af 8 panelet bedømmer videoer. Og som navnet antyder, så går det ud på, at panelet, det er os, bedømmer sange, og det er sange i Dansk Melodi Grand Prix, som vi bedømmer. Og det er os tre, der gør det, som I kan se her i skærmen. Simon og Daniel fra Godin & Europe, og mig selv, sagde hunden, Michael fra Melodi Grand Prix-fans.dk, den danske Melodi Grand Prix fanklub. Og vi er ikke alene. Der er 7 andre i panelet også. Det består altså af 10 i det hele. Dem kan I se et billede af her. Og de har også givet point, og dem kommer I til at se i slutningen af denne her video. Ligesom I kommer til at se vores karakterer. Men vi skal først have præsenteret, hvem det er, vi skal tale om. Og det er det største af de 8 navne. Det tror jeg godt, jeg kan sige, uden at genere nogen, som vi har med i år. Nemlig Aura Dione. Jeg var så heldig, i lighed med Simon, at være i DR-byen 2 dage før, at alle andre fik lov til at høre sangene. Da det blev præsenteret, jamen, så omtaler de Aura Dione som et mållinjenavn. Der er ikke nogen tvivl om, at DR har virkelig haft et stort ønske i årevis om at få Aura Dione med i Dansk Melodi Grand Prix. Og jo, der lykkedes det altså så. Aura Dione, hun går langt tilbage i virkeligheden. Allerførst så vi hende i Popstars helt tilbage i 2001. Så var hun sådan lidt væk, og så i 2007 så dukkede hun ligesom op igen. Og hun udgav sit første album i 2008, og dem har hun udgivet 4 af i det hele nu. Og hendes største hits er især Geronimo og Friends. Vi skal høre en lille bid af sangen Mirrorball of Hope, og den kommer her. In the nighttime when I'm feeling lonely, I still hear a voice inside saying, child, you don't need to worry, 'cause there's no time to cry. Hey, yeah, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah, you're a boy. Hey, yeah, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah, you're a. Det var lidt af sangen Mirrorball of Hope. Daniel, do you have hope? Min holdning til Aura kommer egentlig lidt i tre dele, fordi for det første har jeg været rigtig glad for hende gennem længere tid, og da jeg hørte, hun skulle være med i Dansk Melodi Grand Prix, var jeg både glad og også bare overrasket over, at hun gad det. Jeg var meget spændt på, hvad hun kom med. Så når vi til der, hvor jeg hører sangen, og det er først og fremmest skuffelse, der prægede mit humør, for jeg synes faktisk ikke, at Mirrorball of Hope er i nærheden af mange af hendes andre sange. Og der dømte jeg hende egentlig ude. Når jeg så i vores intro-video teasede lidt for, at der måtte være en klar vinder i Dansk Melodi Grand Prix, så var der folk, der begyndte at skrive, at det kunne kun være Aura, jeg talte om. Og før den kommentar havde jeg faktisk slet ikke skænket den tanke, at Mirrorball of Hope var en vindersang. Det synes jeg ikke, det er. Der er kommet flere og flere kommentarer op rundt omkring hende, og altså, jeg ser det ikke for mig, men må så også bare erkende, at hun er jo en vinderkandidat, når der er så mange, der kan se lyset i hende. Jeg synes også, når jeg begynder sådan at analysere lidt på sangen, så er der mange gode kvaliteter. Opbygningen, hvor man skal vente lidt ekstra på omkvædet nummer 2, synes jeg faktisk er ret smart. Og den her spoken del, synes jeg, om enten er den en lille smule cheesy, så fungerer det meget godt. Men omvendt, Auras 2 største hits er, der lyder omkvædet Dum Di Do Di Do og GG Jojo La La Se Se. Så altså, man kunne have forventet en vis grad af cheesy i teksten, og det har man så fået, men jeg synes også godt, man kan mærke her, at den trods alt er personlig fra Aura, den betyder et eller andet. I sidste ende kommer det bare ned til spørgsmålet, er det her noget, der rammer mig? Og det er det bare desværre ikke. Det er du ramt af det her, Simon? Det synes jeg gør, og det gør jeg på flere planer, fordi jeg tror egentlig også, at jeg kan dele min karakteristik af den her sang op i tre dele. For det første, det at Aura Dione vil være med i Dansk Melodi Grand Prix, gør for mig, at så er vi også oppe på et level, hvor man, jeg var lige ved at sige, skal behandle hende ordentligt. Vi har haft for mange af de her navne, som lidt var med bare på navnets skyld, og det føler jeg slet ikke, at Aura kommer med, også ud fra den måde, hun selv har sagt, altså talt om sin deltagelse på. Og det er jo også, når man ser, altså nogle gange, så bliver vi jo kontaktet af journalister fra større medier end os selv, i hvert fald dem, der er mere landsdækkende end vi er,
og bliver spurgt om, har du hørt noget om nogle navne? Og lige så snart Auras navn kommer op, så bare sådan noget stjernestøv over Dansk Melodi Grand Prix. Det siger også lidt om, hvad det er for en liga, vi er oppe i. Men selvfølgelig handler det ikke kun om hende, det handler jo også om den sang, hun kommer med. Og jeg synes faktisk, at det er en rigtig, rigtig god popsang, hun har. Jeg glæder mig først og fremmest til at se, om den her vision, hun har haft med at skulle være havfrue på en kæmpe diskokugle, eller hvad det nu er, hun har tænkt sig, hvordan den kan blive materialiseret i DR-koncerthuset, og hvis det skulle gå så langt, også kan blive materialiseret i Malmø. For jeg tror, hun har en rigtig, rigtig stor vision med den her sang, og det vil jeg se, om kan udfolde sig på den måde, jeg håber, det skal. Har den svagheder? Ja, det kan jeg godt finde i den. Men det, at hun er der, bringer den rutine, som hun gør, den erfaring, hun har. Altså, hun bliver jo ikke slået ud af, at der er alt det her kaotiske cirkus omkring Eurovision. Så er det også det, der er med til at skubbe min bedømmelse af den her sang lige det ekstra nyk op. Fordi der er to vinderkandidater for mig i Dansk Melodi Grand Prix i år, og det her er den ene af dem. Der er ikke nogen tvivl om, som Daniel han sagde, at den her, den har haft den hype fra starten af, og netop inden at sangen overhovedet kom, og der er bare begyndt at blive nys om det. Og der er ikke nogen tvivl om, at når man er Aura Dione, så får man også noget foræret på den måde. Hun er meget, meget sikker kort, og der er ikke nogen tvivl om, når man sådan skal tale om, hvem er det, der kan stå distancen, også eventuelt i Malmø. Så vil Aura Dione helt sikkert vil kunne det. Hun kommer ikke til at floppe i forhold til stemmemæssigt og sådan noget. Og jeg synes også, at der er også tale om noget kvalitet her. Jeg kan godt lide at lytte til sangen her. Jeg synes ikke, at omkvædet er så super stærkt. Jeg må indrømme, jeg kender ikke super meget til Aura Dione, men jeg kan høre, at måske så er der tale om en decideret tendens i forhold til, hvordan det er omkvædende, de er i hendes sang. I hvert fald bedømt på den her, og det er jo ligesom det, jeg skal, så er jeg ikke så alvorligt fanget af den igen. Jeg kan godt se, den kan noget, men det løfter sig ikke sådan helt op i toppen for mig, det gør det ikke. Så lidt forskellige skudsmål måske til sangen her. Daniel, hvor mange point bliver det til? Det overrasker mig selv, men der er simpelthen bare sange, der er bedre, så jeg er helt nede på en 4. Du er helt nede på en 4. Det var lavt til en favorit. Jeg tror, Simon er lidt højere. Har jeg ret, Simon? Ja, det er det jo. Altså, når jeg nævnte to vinderkandidater, og den ene af dem var den, vi så i går, jamen, så må det her jo være den anden. Så den får mit 12-tal. Og jeg ligger mig ikke helt midt imellem, men sådan også i den lidt lavere ende, dog højere end Daniel. Jeg ligger mig på en 6'er. Og når vi så ser på de andre 7 i panelet, lagt sammen med vores, jamen, så vil vi kunne se, at det her det er meget, meget spredt. Den får faktisk også 2 12'er og 2 10'er, og ender altså i alt på 76 point. Det var næsten den sidste sang, vi skal kigge på. Den aller sidste, der kigger vi på i morgen, det er Ublu. Det kan I glæde jer til, og indtil da, så må I have det godt derude.